Dannebrog og myten om flagets himmelfald har været et populært motiv i billedkunsten i mange, mange år. Bag mig ser I C.R. Lorentzens maleri fra 1809, som viser myten i sin rene form. Kongen sidder og er bekymret over, at de danske korsfartsstyrker er ved at lide nederlag til de hedenske estere i det her Volmerslag uden for Tallinn den 15. juni 1219. Aarhusbiskoppen står ved hans side og peger op imod himlen, som nu har åbnet sig, og det guddommelige symbol, det guddommelige tegn på hjælp til danskerne, er ved at falde ud af himlen, Dannebrogs himmelfald. I baggrunden kan vi tydeligt se, hvordan hedninge og korsfarer strides om at få sejren, og vi kan se den anden del af den bærende Dannebrogsmyte, nemlig Anders Sunesen, den medsendte, medrejsende ærkebiskop, som med armene hævet mod himlen beder om guddommelig støtte. Det er værd at tænke over, at C.R. Lorentzens maleri er malet i 1809, blot 2 år efter, at englænderne bombarderede København og sejlede afsted med hele den danske flåde. Og Lorentzen kan have tænkt, at det på det her tidspunkt i Danmarks historien har været nødvendigt og godt med et nationalt historisk maleri, der understregede, at Danmark i tidligere tider i hvert fald havde været en mægtig nation, som var blevet støttet af Gud i krig. Frem til starten af 1800-tallet har Dannebrog og Dannebrogs myten dermed alene været et adeligt og et kongeligt symbol. Det er først omkring midten af 1800-tallet i forbindelse med især Første Slesvigske Krig 1848-50, at vi kan sige, at Dannebrog og dermed også himmelfaldsmyten bliver ægte folkeligt på en måde, som vi kan genkende den dag i dag. Bag mig ser I en anden af tidens nationale symboler, nemlig den tapre landsoldat. Og sammen med Dannebrog bliver landsoldaten ført i marken som de nye centrale nationale symboler, som kan sikre en national opslutning omkring den krig, som udspilles i de sønderjyske områder. Det nationale symbol Dannebrog er også central i en af de meget populære skillingsviser, som bliver sunget af alle på gader og stræder på det her tidspunkt i midten af 1800-tallet, 1840. Nemlig Peter Fabers berømte vise, Den gang jeg drog afsted, om den tapre landsoldat. Om Dannebrog jeg vil, om Dannebrog jeg vil, det faldt fra himlen ned, ja det faldt fra himlen ned. Det flagrer i vor havn og fra soldatens havn. Også her i genfinder vi myten om det faldende fra himlen faldende flag. Det er landsoldaten, som synger om, hvordan han efterlader sin kæreste derhjemme for at gå i krig, for det flag, han ved, er faldet fra himlen ned, som det hedder i visen. Sejren i Treårskrigen skulle fejres, og det blev den. Den blev blandt andet erindret gennem tryk af litografier, som det I kan se bag mig, som blev uhyre populære og som kom til at hænge i rigtig mange borgerhjem ud over Danmark. Det vi kan se på billedet, det er interessant på forskellig vis. Dels så kan vi se i den øverste medaljon, kong Frederik den 7., og i den nederste, general Olaf Rye. General Olaf Rye faldt i slaget om Fredericia i juli 1849, og det er interessant i forhold til en diskussion omkring folkelighed og det nye demokratiske Danmark, at kongen og generalen, så at sige, er på samme niveau. Det, der imidlertid i vores sammenhæng omkring Dannebrog synes at være det helt centrale, det er, at her på det her litografi kan vi igen se Dannebrogsmyten for fuld udblæsning. Her kan vi se, hvordan sejrens engel træder frem i torden og lynild på en række mørke skyer. Og teksten siger jo også, hvordan at det netop er englen, Guds sendebud, og dermed Dannebrog igen som et guddommeligt symbol, der leder de danske styrker til sejr. Efter sejren i 1. Slesvigske Krig 1848-50 blev det til nederlag i 2. Slesvigske Krig 1864. Og dermed tabte Danmark en stor del af sit territorium og en væsentlig del af sin befolkning, som nu var under tysk styre. I årene fra 1864 og frem til genforeningen i 1920, som er blevet mulig på grund af udfaldet af 1. verdenskrig, der levede de nu under tysk styre
hjemmehørende sønderjyder med en erindring om flaget. Og det er interessant at se, at omkring den agitation, der udøves i forbindelse med genforeningen i 1920, hvor man igennem afstemninger skulle stemme sig enten til Tyskland eller tilbage til Danmark, at der finder Dannebrog og Dannebrogsmyten endnu nogle tydelige udtryk. Som I kan se bag mig, så har vi her et billede af Dannebrog, som igen falder på himlen. Her er det Harald Slot Møllers plakat fra anden afstemningsrunde i 1920, som ægger befolkningen i Flensborg til at stemme for dansk tilhørsforhold. Det hjalp ikke. Flaget kunne ganske vist falde ned over Flensborg på Slot Møllers plakat, men befolkningen dernede stemte sig alligevel til Tyskland. Efter genforeningen i 1920 og i løbet af de første årtier derefter, der er Dannebrog blevet til et særdeles alsidigt og meget udbredt symbol. Det er så alsidigt og så bredt anvendt, så selv meget forskelligartede politiske grupperinger kan finde ud af at bruge Dannebrog og Dannebrogsmyten i deres politiske propaganda. Det gælder således, at de danske nazister både marcherede under Dannebrogsfanerne, men også anvendte flaget og myten om himmelfaldet i deres plakatpropaganda. Vi har for eksempel plakater, som viser en direkte parallel imellem Valdemar Sejrs kamp imod de estiske hedninge tilbage i 1219, og som så sammenlignes med de moderne nazisters kamp imod den fæle bolsjevisme i Sovjetunionen. På den modsatte fløj kan man notere sig, at det danske råd fra London i 1941 lod kaste flyveblade ned over Danmark, hvor Dannebrog var afbildet på den ene side, og på den anden side en tekst, som lovede danskerne, at også dette slag ville blive vundet. Her ser vi altså himmelfaldsmyten anvendt både af de grupper, som ikke anerkender demokratiet, og de grupper, som ønsker en befrielse af Danmark fra den tyske besættelsesmagt. Den folkeliggørelse af Dannebrog, og dermed også Dannebrogsmyten, som blev indledt i midten af 1800-tallet, den er bare fortsat. Så hvis man spekulerer lidt over, hvordan Dannebrog og Dannebrogsmyten ser ud i dag, ja, så kan vi i hvert fald konstatere, at brugen af Dannebrog, anvendelsen af Dannebrog til alle mulige formål, synes at være ganske eksploderet. Det er for eksempel jo ikke usædvanligt, at man kan gå en tur i sit lokale indkøbscenter og blive nærmest overfaldet af Dannebrog, der ser ud som om, at de også her er ved at styrte fra himlen. Dannebrog er i dag et ekstremt fleksibelt, alsidigt og mangfoldigt symbol, og vi er alle sammen, de fleste af os i hvert fald, i stand til at afkode dets betydning, efter hvilke omstændigheder vi ser det anvendt i.